Når jeg stiger længe nok på sprinkleren, begynder den at ligne en snorende propel. Og så føler jeg nærmest, at udsugningens konstante væsen må stamme derfra. Jeg har tænkt på at brække den af, men det vil jo ikke gøre noget ved larmen fra udsugningen. 6 timer senere. Naboens kuffert. Idioten har ikke pakket den væk. Blev ved med at glide hen over gulvtæppet i nabokahytten med en tør, raslende lyd. Fra skot til skot og tilbage igen langsomt. Nu ruller den igen. Jeg tæller. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så ruller den tilbage. Dønningerne er lange. 6 timer senere. Jeg føler mig som en menneskelig vandseng. Der er ingen knogler i kroppen. Køjen er fastere end mig. Jeg ligger helt stille for ikke at øge skvulpene i kropssækken. 6 timer senere. Min mave knager. Den lyder som de iskosser, bølgerne slår mod skroget. Den lyder som trawltrumlen og vejerne, der trækker trawlet ombord. Jeg bliver liggende. Jeg er ligeglad. Eller selvfølgelig er jeg sulten, men jeg orker ikke at sidde i messen sammen med de andre. Hvis jeg bliver ved med at lytte til mavesækken, lyder dens knoren til sidst, som om den er en del af trawlmaskinen. Hvis jeg bare er en maskine, er det lettere at falde i søvn. Så kan jeg sove indtil næste vagt. 6 timer senere. Hvis jeg bliver for sulten, drikker jeg en cola. Især hvis jeg har kvalme. Jeg har 2 rammer stående under køjen. I går blæste så hårdt, at min skraldespand væltede, mens jeg var ude. Da jeg kom ind fra dækvagt, rullede de tomme dåser frem og tilbage hen over døren. Jeg var dårlig. Jeg har ikke samlet dem op endnu. Klistrede, brune colamærker på et lille syntetisk gulvtæppe. Jeg vender mig om på maven med ansigtet ned i puden. De bliver ved med at rulle. Deres klirr, når de rammer stålskottet, er som et nåleprik i øret. 6 timer senere. Mine hænder ligger oven på lagenet. De sprækker, men bløder ikke. Et rødt kommer til syne mellem de grå kyster af hud, der har trukket sig fra hinanden. Selvom jeg hver frivagt smører dem ind i et tykt lag vaseline. Nogle gange slikker jeg sprækkerne. Hænderne smager af metal. Det er mine hænder. Det er dem, der fester trawlet på skovlene. De sætter gang i vejerspillet. De holder kramagtigt om rælingen, hvis orange maling sprækker og falder af i flager, mens maven tømmer sig. Så ryger de en cigaret. Helst 2 eller 3, inden de skal ned i fabrikken igen. Nikotinskæve sorteringsfingre. Kulderøde som nykogte rejer, kryber og kribler fingrene hen over rejerne, der kører rundt og rundt og rundt på samlebåndene, til de lander i de blå æsker med bambustegn, som hænderne skal lukke og sætte hen på panden, til de andre blå 500 grams pakker med japanrejer. 6 timer senere. Det værste er, at jeg har 6 uger tilbage. Nej. Det værste er, at jeg har 6 uger tilbage, og så fri, og så 2 uger, og så 2 måneder tilbage, og så fri, og så 2 måneder, og så fri, og så 2, og så fri, og så 6 timer senere. Skroget. Stål under malingen, aluminiumsredskaberne, krogene, metalnettet, samlebåndene, sorteringskassernes blikplader, lugten af metal er det værste. Den hænger tyndt over det hele. På mine hænder, i kahytten, på dækket, oppe i min næse, som om jeg har sniffet noget, der har skåret hul på de små blodkar, så alting lugter af blod. Jeg ligger i en metalkasse. Der er tæppe på døren i kahytten. Det hjælper ikke. Stålskottet er malet. Det hjælper heller ikke. Koåret er sort. Ved siden af mit hoved flyder lyset fra natlampen ned ad skottet i en fed, gullig blamage som pis.
6 timer senere. Når trawlers vejere trækkes hen over dækket, går lyden gennem hele trawleren. Selvom jeg har fri, kan jeg ikke slippe for at høre den drive trawlnettet ud. Nu skuer jernkuglerne og kæderne mod trawldækkets riller. Høj fart. Selv når jeg skruer helt op for musikken, kan jeg stadig mærke vibrationerne i skroget.